spørger hvad det næste. De savner effekten vi gav, men vi ikke tager på rulletekst. Det første begyndte da du gal. Alle de spørger hvad det næste. Hvornår ændrer du din stil til tatovering og skudsikker vest? Hvornår flytter du til København, og hvornår releasefest? Hvordan siger man dit navn, er det Joshua, når det er svært? Så jeg får det ligesom wow, giv det lidt tid, jeg kender dig ikke. Det er kun indercirklen ind til grav, skåler til livet og hyggen vi blæst. Ligesom der har de ligesom nu, og han made it. Og jeg går der med familien og mine venner, så vi har det ligesom nu, og han made it. Og det føles så stille at være i. Tak fordi I kom, vi snakkes. Det var dejligt. Det var fantastisk. Fucking køligt.